Jeg vil nu vise, hvordan man lukker sin perlestavsvedhæng. Det er lidt tricky, og man skal have rolige hænder og tage den med ro undervejs. Jeg starter med at holde min perlestav sådan her, så skal jeg bruge en rundtang. Først så sætter jeg rundtangen helt ned til den nederste perle, så jeg holder der. Og så bukker jeg bagover. Så giver jeg slip. Så ser den sådan her ud. Så vender jeg den, så jeg holder oppe fra på perlestaven, og så bukker jeg hen over rundtangen. Så giver jeg slip igen. Nu har jeg et begyndende øje, som skal lukkes nu. Så jeg tager her nedefra, tager jeg fat, og så bukker jeg bagover. Og så kan man med fordel lige rette perlestaven lidt. Så nu har jeg faktisk mit øje, og skal have viklet det her sidste stykke perlestav rundt om. Og her der skal man tage den meget med ro, så man sørger for, at man får viklet det tæt. Så man skal holde på en måde, man lige synes er rar, og hvor man føler, man har kontrol over rundtangen. Så jeg går lige så stille i gang med at vikle, og det er vigtigt, at man vikler langt op mod øjet, så bevæger sig ned mod perlerne, så det ikke bliver ujævnt. Så helt stille og roligt vikler jeg her. Så bliver man ved et par omgange, indtil det er passende. Og så skal man have klippet det sidste stykke perlestav af, og her er det vigtigt, at man sørger for ikke at klippe i selve øjet eller ramme perlerne, fordi man kan godt komme til at ødelægge perlerne. Så nu har jeg sådan en god vinkel til, at jeg kan klippe. Så klipper jeg så tæt på, at jeg kan komme. Og så det der lille bitte stykke skal man bare lige have skubbet meget blidt ind, så det ikke sidder og krasser. Og her er det vigtigt, at man sørger for, at man ikke kommer til at klemme direkte på perlerne.